er det bare, vi kommer til at køre, og begynder lige hen ad nakken. Og i morgen, der kommer vi til at køre langs med vestkysten. Så. Ja. Så står Toft og onkel her, og vi er klar til Norge. Vi er Vissenbjerg. Ja, og så vi må gerne vinke, drenge. Og vi er klar. Og vi er bare klar. Jeg tror, hvis jeg gør sådan, så kan vi godt lige lave sådan en 60 selfie her. Vi kører herfra. Det tror jeg godt. Det er sådan et fiskeøje, så kan vi alle sammen være her på. Yay! Vi er klar. Nej, det er kun kalder han går forrest. Ja, jeg er sgu faktisk nemmere ved at føre op igennem Norge, jeg har været op igennem Jylland. Jeg kører op ad Trandland, op igennem Viborg. Ja, vi kører da bare op igennem Viborg, op på Skive, og så... Samme tur, som vi så dengang. Ja. Ja, der hvor der ikke var nogen broer. Ja, ja. Jeg skal lige se, om jeg kan se broerne, ellers så må jeg se videoen. Så må vi jo... Så må jeg se videoen. Nå, men vi er næsten klar. Kalle, han skal lige ryge færdig. Dejligt. Ja, det er simpelthen... det skal jo helt gennem her. Jo, tak. Ja, jeg stod lige og kiggede ind i skyggen.